står her foran et kabelskab på en helt almindelig vildevej, og det er forsyning til en bolig. Når du skal planlægge en installation til en ladestander, så er det vigtigt først at tale med kunden om, hvad er det, de har af ampere foran installationen. De fleste boliger, vi har i Danmark, er tilsluttet 25 ampere, og det er jo så det første. Vi gider ikke at have, at kunden ringer bagefter og brokker sig over, at sin 25 ampere sikring den er sprunget, fordi man kører med jordvarme, fordi man kører med komfur, og så samtidig tilslutter en 11 kW lader. Vi står her foran gruppetavlen, og ifølge standarden 60364 722, der gælder for ladestander, der er der krav om, at den skal have sin egen gruppe, den skal have sin egen RCD, og det kan gøres på to måder. Den ene måde, det er at sætte en sikring, som i det her tilfælde herinde i gruppetavlen, og så er, når kablet er monteret direkte i ladeboksen, og ladeboksen i øvrigt ellers er beskyttet med sin egen beskyttelse, jamen så behøver vi ikke nogen RCD herinde. Men så skal kablet være monteret direkte i boksen. Har du derimod et CE-stik eller lignende, der sidder på væggen til ladeboksen, ja, så skal RCD'en monteres herinde i gruppetavlen. Kablet heroppe er jo fremført sammen med nogle af boligens eksisterende installationer. Og så kunne man måske fristes til at sige, at I oplægger den bare efter den nye 70% regel. Nu skal man jo bare lige huske, at 70% reglen, den gælder jo altså kun i op til 3 timer. Og det vil sige, at hvis du har en bil, og det har du jo typisk, der lader i mere end 3 timer, så kan du ikke bruge den regel. Dermed så skal vi dimensionere vores kabel. Nogle vil måske bruge 30% reglen og holde sig under 30% belastet på kablet. Men altså i tilfælde af, at du ønsker at bruge kablets fulde last, jamen så oplæg kablet for sig selv, eller med 2 gange kablets diameter og i kabelbakken. I det her tilfælde har man trukket et kabel bakke ned her, kun til kablet, der går ud til ladestanderen. Vi har nu taget dækslet af og kan konstatere, at der er et kabel herinde, 5 gange 6 kvadrat. Nogle vil måske mene, det er lidt overdimensioneret til en 11 kW lader, men i det her tilfælde, der ønsker man altså at forberede installationen på, at man måske på sigt får en 22 kW lader i stedet for. Det kunne også være, at kunden får 2 biler af 11 kW, jamen så kan den altså klare begge dele. I det her tilfælde, der er kablet trukket op alene. Kablet ligger lige op i kanten af isolering, således at kablet har kontakt med en bygningsdel, som ikke er isolering. Det giver en betydeligt bedre varmeafledningsforhold, end hvis kablet ligger direkte inde i isolering. Du må gerne lægge kablerne i isolering, men kablet skal ligge alene. 2 kabler må ikke ligge sammen i isolering, men må til gengæld gerne ligge sammen her i bundet. Men så skal du korrigere for de øvrige kabler, der er i det bund, og så er ikke mange ampere tilbage, og specielt ikke, hvis du bruger 5 gange 2,5 for eksempel. Så en rigtig god idé, brug nu 4 kvadrat eller 6 kvadrat, så er du på den sikre side. Nogle lader er beskyttet med sin egen automatiske afbrydelse af forsyning. I det her tilfælde, der sidder RCD'en, eller også kaldt RCCB, den sidder herinde bag ved dækslet. Derfor har vi ikke nogen RCD-beskyttelse foran installationen, men blot en sikring. Men så skal kablet fra jeres faste installation altså være ført direkte ind i ladeboksen, og må ikke sidde med et stik her ved siden af. Når vi står her foran boligen, så er der nogle ting, man skal tage højde for, når vi skal installere en ladestander. Blandt andet så skal vi kigge på, hvor skal ladestanderen installeres. Skal det være her på stolpen? Skal det være over på væggen, som i det her tilfælde? Har man 2 biler, så skal den selvfølgelig placeres sådan, at den kan nå begge biler. Man må ikke bruge forlængerledninger. Når vi skal lade vores bil, så findes der nogle forskellige stiksystemer. Det her, det er type 2 stik. Det her, det er, hvis vi lader direkte med 230 volt eller 400 volt. Hvis man lader en bil, der lader med DC, så hedder det et type 2 combo. Og så vil der ud over de her almindelige poler, vi ser her, være et DC-kreds, der sidder nedenunder. Det her bil, den er så forsynet med 400 volt, og den sætter vi ned direkte i stikket her.